Men det er også, når de vil, så kan de oftest også. Ikke hun kan godt se mulighederne her. Ja, for helvede. Det skal sgu ikke bedre, om det kunne komme fra. Jeg ved, hvad er så godt tidspunkt, men jeg synes, så... Illustration of the wind to the fish. Ja. Da det endelig lykkes mig at komme ind, nu er det ikke altid lykkes mig at komme ind. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er sgu lige en computer, der er bare en sådan næst. Jamen, det er... Ja, ja. Der havde nogle fire, der var, jeg tror selv, det er her. Ja, ja. Ja, sådan en substitutter. Ja. Spæk og Boston og sådan noget. Ja. Skal vi have nogen med? Så er det ikke lidt. Jeg har nogen på ude i bilen. Jeg har jo ikke er hun ikke med hernede nu her? Nej, hun valgte at blive hjemme. Ja, det er jo mig på en sæt hernede. Ja, ja, men det så til, men så i sidste øjeblik, så... Ja. Now we need peacock. Har du en lighter i lommen? Nej. Det er min gode veninde fra Sverige. Har du lært hende at binde fluer? Nej, jeg har ikke lært hende at binde fluer. Men jeg har lært hende at lave kroge. Hun er sindssygt dygtig. Hun binder alle i hånden. Hun har ikke bundet fluer mere end 4 år. Og hun binder alt i hånden. Ja, den pige, hun er meget talentfuld, og det er så tragisk med hende. Hun er sådan en rigtig ude pige, sådan en rigtig, rigtig Ronja Røver, der er der, ikke? Og så har hun været på en tur i Vildmarken med 40 kilo rygsæk. Så kommer hun hjem, hun vågner op, og lægger hun på bolden med brækket ryg. Fordi at den har lige sådan bredt hendes ryg rundt, for den ikke kommer af. Så går hun med ikke for mange af os uger og skitter lort i ryggen. Det er ikke rigtig vildt. Så hun har det rigtig skidt som det her. Hun er rigtig sød fyr. Ja. Jeg har set en del af sin værker her på computeren, hun ligger ud der. Ja. Dybt imponeret over. We put this on with the good side down. So the feathers curve up. Jeg tænkte på, om hendes krog er mere for dig, eller ja, men hendes krog, det er mig, der har været lidt mentor på hende. Ja. Jeg giver hende nogle spændende materialer at lave krog af, blandt andet samurai, som jeg har stået med 26.000 bag i, og 10.000 gamle, 10.000 år gamle egetræ fra Sydfyns Gøhav og sådan noget. Jeg har godt tænkt på, at hun er sådan en kunstner, eller hvad? Ja, hun er også skide lykkelig til at tegne. Ja. Hun bor i Møben. Okay. Hun er jo ikke kunstner, men hun er meget kunstnerisk. Ja. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. Okay, now I have to go around this side. Because I learnt from a right-handed book. Ser den ikke lede ud, den her? But I'm left-handed. But I learnt with finish, I can't move to the other side. I'm not very good on the other side. Stallinger, den er død farlig til store stallinger. Oppe i Norge, Sverige, Lapland. Sidst på sommeren, så tager de rigtig mange vepser, så når der er rigtig mange vepse, falder i vand og så noget, fordi at de spiser gære og frugt og sådan noget. De sværmer sidst på sommeren oppe i Norge. Stallingerne, de æder, det er en ordentlig the wing post with two different sides. Men de tager dem meget hårdt, so I can get jeg tror them. Faktisk, de er blevet stukket nogle gange. Yeah. Men de tager dem meget hårdt, når de tager dem. Det er sådan, okay.
så det sker en eksplosion. Jeg har taget stalling på 1,1 kilo, og så er det også. Hvor du ser fisken. Flyder den der, eller hvad? Nej, nej.